lige været inde og høre Rumpistol her på Vauxhall. Hvad synes I om det? Jeg synes også, det var rigtig fedt. Ja? Jeg synes også, at det var meget fedt i virkeligheden. Vi snakkede sådan lidt om, at det er meget sjovt, at sådan en som Mike Sheridan, han bare kommer ind og ruler det hele, mens Rumpistol faktisk også eksisterer og laver noget, der i virkeligheden er måske lidt federe. Ja, og har eksisteret. Prøv at forklare det, hvordan det er lidt federe. Mike Sheridan, jeg synes, det var meget sådan lidt tungt i det, og så er han sådan lidt selvfed, hvilket gør, at man får sådan lidt en afstand til ham, fordi det er meget fedt, hvis kunstneren er lidt ydmyg omkring det. Okay, og Rumpistol var ikke selvfed? Nej, det synes jeg nemlig ikke heller. Okay. Og så var det lidt mere intimt. Ja. Og Vauxhall er et dejligt sted. Hvad skal I ellers høre på spot i dag? Choir of Young Believers. Ja. Og jeg tror, vi skal op til Åland nu. Ja. Så er der fra de varme lande i aften. Og noget, der hedder Moscow Radio. Men der var mere godt i går, synes jeg. Der var mere godt i går. Hvad var sådan top 3 i går? Taxi Taxi var sindssygt fint. Det er virkelig fint. Ja. Og I Got You On Tape var rigtig godt. Hvad var der mere stort til? Emiliani Torini kunne jeg godt lide. Og Er De Sjældne var vildt fedt. Nej, det hørte jeg faktisk ikke. Det var rigtig fedt. Med Lone Hørsted. Jamen, så skal vi ikke tage med jeres tid. Det er jo nu. Du er lige ved inde og høre Rumpistol på Vauxhall. Hvad synes du om det? Jeg synes, det var rigtig fint. Jeg har et par af hans plader derhjemme, som jeg synes fungerer godt. Ja. Så det var meget spændende at være med og høre det. Og se hans visuals også. Der er så mange kunstnere, der bruger visuals til at forandre rundt omkring. Og mange af dem virker meget uovervarende. Det gjorde noget af det her også, hvor det var sådan noget lidt vektorgrafik og nogle former. Men det sidste nummer, han havde her, det var så meget... Jeg kunne mærke, at der var ting over ting, der var noget, der var lavet til nummer, der ikke bare... Det du siger, det er, at nogen de bruger det meget som sådan, det er påklistret. Ja, sådan lidt. At det er ikke sådan rigtig gennemtænkt, synes jeg ikke. Mm. Det er sådan mere brugt bare sådan lidt en del af lysshowet og sådan lidt Windows Visuals. Ja. Nu siger du, har nogle af hans plader. Ja. Hvordan synes du, det fungerer live i forhold til, når du lytter hjemme? Jeg synes, det fungerer bedre derhjemme, fordi der får man mere af stemning med og flere detaljer med. Og det er meget sådan live. For det meste problem med elektronisk musik live, er, at det bliver meget bass og meget bass og beat. Sådan små detaljer, de er svære at få med live. Men alt i alt er okay tilfreds. Ja, jeg synes, det var en fin tak for det. Det var så let.